hedder Mette, og jeg kommer fra Danmark. Og vi har været her i Pamukkale i en uges tid nu, her i september. Vi har fundet det på nettet, ved at jeg har søgt efter et privat udlejning i Italien. Og så faldt jeg hjemmesiden herfra, jeres hjemmeside herfra, og ringede herned og fik utrolig god vejledning. Jeg har en rigtig god boligforhold der er her, vil jeg sige. I gåafstand til indkøb, og det hele er meget centralt her. Så vi har været meget glade ved at være hernede. Jamen, en gammel pragtfuld by, hvor man bare slapper fuldstændig af, når man er her, og bliver et med omgivelserne og med menneskerne, der er her, og lærer dem at kende. Noget, I kan rekommendere til venner? Det er det i hvert fald, og det kommer vi også til at gøre.